Godmorgen. I dag der skal vi optage i rækkehuset, og det er aller sidste dag, vi skal være der. Så det bliver lidt sørgmodigt, fordi det er et af vores yndlingssteder at optage. Det er så dejligt. Jeg tror bare, det bliver virkelig, virkelig varmt i dag, fordi det i forvejen er omkring 26-28 grader udenfor. Det er sådan helt mærkeligt at optage julekalender, når det er så varmt. Jeg får så lige at vide her i min øresnegl, at det er lige omkring de 30 grader udenfor. Virkelig ikke særlig rart, fordi vi optager op på Saras værelse, mit værelse. Og det er et forholdsvis småt værelse, og så står vi ligesom 20 mennesker derinde. Med kameraer og lamper, som bliver rigtig, rigtig varme. Og så skulle man jo tro, at man havde en lille minibar hernede. Men nu bliver man skuffet, ikke? Surt. Så er der varm vandmelon. Har faktisk virkelig, virkelig hyggeligt. Meget søde, små rækkehuse, der er her. Det er der, familien Lorentzen bor i den anden verden. Chips. Jeg kan godt sige, ja. Det er sætbord, ikke? Det er konge i dag. Chips, det ser vi ikke ofte. Det er lige til at brænde fødderne på den her asfalt, når man ikke har nogen sko på. Og nu optager de, så vi skal være helt stille. Her er monitoren. De optager en scene med Anna og Peden. Og de har vintertøj på indenfor. Jakker og huer og vintersko og sådan noget. Og det er virkelig, virkelig varmt. Altså, der er tropisk op i det der værelse. Hej, Inda. Hvor varmt jeg har det. Ja. Det er det videodagbog. Nå, hej videodagbog. Ida er en af mine yndlings. Godt sagt, jeg har godt sagt. Det kunne man jo.